Skulderklappets dag. Den første nogensinde af sin art. Men hvis vi gør vores arbejde ordentligt i dag, og forhåbentlig gør vi det, så bliver det ikke den sidste af sin art. Det handler om gode kolleger. Det handler om, som sagt, at give hinanden et skulderklap. Og det kan man jo godt selvfølgelig også have kåret årets kollega og uddelt et hav af andre gode priser. I dag, her på Kongens Nytorv midt i København, er en del af et stort projekt, som vi kalder Chauffør med karakter. Movia, busbranchen og chaufførerne og 3F i Storkøbenhavn står bag det projekt, og Folketinget har givet os en hel masse penge, som vi har kunne sætte ind og investere i det her. Chauffører med karakter er sådan nogen, der kører med glæde og stolthed. De sætter en ære i at give alle kunder i bussen en positiv oplevelse, hver gang de stiger på bussen. Chauffører med karakter gør hver dag mange små ting, der gør en forskel for mange mennesker. Vinderen, den her chauffør, får altså en studietur til Singapore, som er trods alt er relativt langt væk. Jeg vil sige, det bliver ikke med bus. kedeligt i bus i hvert fald. Det bliver ikke med bus, så meget kan vi sige. Men der kan man gå ud og se på anden spændende kollektiv transport, og vi vil også se sig lidt omkring. Og man må tage en kollega med, så I kan godt lige stå og gøre klar. Manden i den stribede trøje er helt klar. Vi glemmer det. Begrundelsen for, at det bliver vedkommende, som det altså er skrevet i den her sms. Og der står, Danmarks bedste chauffør er bestemt hende, der er en hel masse, der bliver skuffet, der kører 600 S. Mine venner og jeg kalder hende den søde og sjove. Hun er altid fuld af energi, og jeg har aldrig set hende uden et smil på læben. Hun gør min daglige bustur til og fra skole meget bedre. Og vedkommende buschauffør, som den her skoleelev skriver om, det er Linda. Så Linda Thomsen, vil du komme herop og skal vi give en ordentlig bifald på vej? Tillykke, tillykke. Og der er endda også en hånd med, en klappehånd. Nu skal vi høre, vi tager lige 5 minutters kort pause for at rykke nogle instrumenter herop, og så lige om lidt vil Alberte Winding og hendes band spille noget Læg ud med en sang, der handler om at tage bussen langt uden for byen, fordi jeg er jo en bunderøv i bund og grund. Tanker fra mit vindue trækker mig på gaderne. Jeg vinker til en hjemløs i hans 56, ja. Elskende par virker helt omsonst i hans 50, hans 50, hans 56. Han har sat sit hjerte på cruise control, og måske går han snart i stå.